Preisak Wismark, allerførst tillykke med 200 kampe for Aalborg Håndbold. Så hvad betyder det for dig? Jamen, det er selvfølgelig en stolt milepæl, at jeg når med de 200 kampe. Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Og så blev det så nok ikke den kønheste håndboldkamp, at det blev fejret med, men der er nogle gange, at kampene de skal arbejdes hjem, og det blev den i dag. Og i sådan en lokal brag her mod Mors Thy på hjemmebane, som også spiller en rigtig flot kamp, det vil jeg også give dem, og de har også gang i en rigtig god sæson. Så bliver det lidt svært, og så bliver vi udfordret og skal jo op og spille noget af det højeste niveau, vi har i os, i hvert fald i faser af kampen, for at vi kan trække den sådan forholdsvis sikkert hjem alligevel. Så ikke den skønneste håndboldkamp, men ikke desto mindre så 2 point, som vi er rigtig glade for, at vi gerne tager med. Vi kommer lige lidt tilbage til kampen lige om lidt, men hvad husker du bedst fra dine 200 kampe i Aalborg-trøjen? Så husker jeg Christian Schellings afgørende straffekast. Det er det første mesterskab i klubbens historie. Så husker jeg vores mesterskab for, nu må du korrigere mig, 6-7 år siden, noget den stil. Inden jeg tog afsted, fordi at det var det første mesterskab, som jeg fik lov at være en stor del af, og fik lov at spille det sammen med nogle rigtig gode kammerater. Og det er jo selvfølgelig et der at spille i din barndomsklub, og så spille på et rigtig godt hold, men at du så også skal få lov at spille og vinde DM sammen med nogle af dem, som jeg har fulgt fra, de har været helt små knægte, det er sgu sådan lidt specielt, det rører mig lidt. Og så har du været ude, og så kommer du hjem igen til Aalborg Håndbold. Hvad tænker du om det, i forhold til det hold, du kommer tilbage til os? Men det er jo klart, at vi har nok haft en lille smule fløt og en lille smule løbende dialog, Jan og jeg, over de sidste år her. Nu fandt vi ud af, at det var nu, vi ville hinanden, og det hold, som Jan han har fået sat på benene, og den kulisse og den opbakning, der er heroppe, det er klart, at så skal man være lidt af en skarv, hvis man som nordøstdreng ikke tager tilbage og er en del af det. Det blev simpelthen for fedt et projekt at sige nej til. Og så kommer vi til kampen. De vinder med 38-32 over Mors Thy, som er ramt på nogle skader, men de har jo nogle unge spillere med, blandt andet U19-spillere, som er blevet dansk mester 2 sæsoner i træk. De giver den gas mod jer i dag. Ja, det gør de. Der er rigtig mange dygtige unge håndboldspillere, som spiller en rigtig god kamp i dag. Og så er det jo altid det der med, at selvom at der falder et par profiler ud, så er der som regel altid nogen, der begynder at gå ind og overtage og spiller uden tryk. Og så hører der jo så også det med, at det er jo klart, at når man kommer ud i rækkerne, som du selv siger, og ynglinge osv., så har man ikke helt det samme kendskab. Så kan man godt se lidt video og sådan nogle ting, men man får først en rigtig fornemmelse af, hvad det er, de enkelte spillere, de kan, når man står derinde. Men altså, kæmpe cadeau til Mors Thy, og jeg synes bare en god promotion for vores håndbold heroppe i det nordjyske, at der også kommer så mange med, og der er så mange gode unge talenter, også derude, som gør det rigtig, rigtig godt. Det er med til at gøre de her kampe ekstra fede. Og I er stadigvæk ubesejret, og det er også noget, I tager med til torsdagens Champions League-kamp mod Paris Saint-Germain. Ja, selvfølgelig er det det. Altså, vi skal gøre det her til vores fort, og vi har i sinde ikke at skal smide særlig mange point herop. Og det er lige meget, om vi møder Mors Thy, eller hvem vi ellers møder, så går vi på banen for at vinde. Så hver gang vi kan hakke en sejr mere af på vores umådelige lange kampliste i den her sæson, så booster det os og giver selvtillid hen mod slutningen, hvor vi godt ved, at det hele det skal afgøres. Tillykke med jubilæet og med sejren. Tak skal du have.